hvor ser I størst på potentiale i motorvejen? Ja, det grønne, i det grønne område. Det grønne område ude ved dyrene. Hvor gode perspektiver og vækstmuligheder bringer motorvejen med sig, også i de erhverv? Ja, så bringer motorvejen, så det gør, at vi får nogle flere virksomheder og andre sjove byggeprojekter. Nye arbejdspladser. Det er sådan set. Nye center, nye for kurser og alt muligt. Hvad er Silkeborg Kommunes største forhindring i, at det kan blive en succes? Og hvad kan kommunen gøre for at imødekomme denne forhindring? Og hindringen vil jo nok være, at hvis der ikke bliver tiltrukket så mange, som der overhovedet skal tiltrukkes med planer om motorvejen. Hvis de satser på, at der kommer så mange biler i døgn, og der ikke gør alligevel, at folk ikke udnytter den. Men jeg tror ikke, at det bliver noget problem i, at den ikke bliver udnyttet, fordi for at kommunen kan forhindre det, så er det for at lave noget derude. Virksomheder, andre steder, altså andre ting, så man kan komme ud til. Altså nye virksomheder, nyt reklame, for at der sker noget på motorvejen hele tiden. Tror I, at motorvejen vil have en indflydelse på jeres liv? Eller får jeg til at blive Silkeborg efter en uddannelse? Det er jo et godt spørgsmål. Men for mit eget vedkommende, ja, jeg kan bruge altså stadigvæk, det vil jo lette en del i hverdagens travle bygning, efter når den bliver færdig, vil jeg jo mene. Altså biler ud af midtbyen. Ja. Også det. Altså jeg vil så ikke blive og jeg vil heller ikke flytte til, fordi det kommer. Men jeg vil nok overveje at søge arbejde i Silkeborg, hvis der ligger en, hvor jeg lige kan komme til frem. Jeg ikke skal ind i byen. Jeg bare kan køre ud af motorvejen, og så er jeg på min arbejdsplads, hvis det var. Det vil være nemt for mig, og det er ikke noget med, at jeg skal ind og vende ind i byen og finde parkeringspladser, eller på den måde overhovedet. Jeg kunne godt finde på at søge arbejde i Silkeborg, hvis det var. Jeg fandt min arbejdsplads på omkring motorvejen. Det kunne jeg godt finde på.